er oppe til Splay nu. Velkommen til vloggen. Vi skal derop nu, og så skal vi filme, og så skal vi til Zulu Awards senere. Så det bliver sikkert en lang dag i dag for mig. Ja. Men skal vi bare starte vloggen og dagen, og så ses vi lige om lidt igen nu. Hvad hedder det, Jan? Skal jeg også skrive med MySpace? Ja, gør det. Okay. Nu står vi lige ved metroen, og vi skal over til et træningscenter, et fitnesscenter, hvor vi skal filme. Men det får jeg lige at se. Nu skal jeg i hvert fald rigtig være smurt ind i olie og rigtig være fitnesssyre. Jeg kan spørge Kasper, vil du gerne tage en tur med dig? Sorry, ja, der blev vi selv, men når de for eksempel er fra hovedvendingen eller lavslisten. Så nu er vi færdige med at filme hernede. Sports gym hedder det. Det er ikke et fitnesscenter, tror jeg. Tror jeg i hvert fald ikke, de vil kaldes. De er nogle rimelig hakket makker, der er dernede jo. Sådan noget med, at de er vist ikke medlem af det her Anti-Doping Danmark. Så jeg tror, det betyder, at de alle sammen går rundt og stikker sig selv i lårene. Nej, okay, nu skal vi lige snakke sødt om dem. Men jeg tror i hvert fald, der er nogle af dem dernede, der er på mere end jern. Nå, men nu skal vi hjem, eller tilbage til kontoret. Smadrer vi ikke døren op i nogen? Det er meget. Jeg tror måske mere, det er sådan en kvindetænk. To super. Hej, vi spørger Kasper. Hvad laver du, Kasper? Prøv lige at fjerne armen op. Her, jeg skulle også have stivkramme. Lidt op. Nå, er jeg rigtig ved at backe op nu, og vi er færdige med at optage for den her gang. Nu er der lige gået lidt tid. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid jeg filmede sidst, men det er stadig lys, kan I se. Men jeg er lige på vej over til det hotel, som Rasmus han bor på sammen med sin kammerat. Nå, men det skal jeg over nu, lige over og smide mine ting. Og så skal jeg mødes med Jørgen heroppe ved Splay. Men Rasmus, hans hotel er lige ved siden af, heldigvis. Lad os lige komme derover. Han sagde, at jeg havde 10 minutter til at komme derover, inden han skred. Så jeg har lidt travlt. Dags, Danny. Så er vi rigtig klar. Vi har Scarlet Pleasure med her. Ja, han har glemt sit fine tøj jo. Så tager han det afdanket på. Han er idiot. Og så har vi ham, der er rigtig fint. Det er ikke det hør, han er på her i aften. Hvad er det for noget? Det er fordi, jeg er fra Socialdemokraterne. Er det noget, du har fået sponsoreret? Nej, for helvede. Det er da farligt. Vi har rigtig styr på det jo, man. Hallo, I skal klappe nu. I skal lige klappe. I skal lige klappe. Det var en nominert, der kommer jo. I skal klappe. Ja, vi klapper af ham. Vi skal også lige åbne ind til Karl, altså. Far, jeg havde givet dig. Står du Rick Ney i siden? Ja, det blev han sgu sur. Ja, det virker nu. Spiser du lige din pose? Hvad du har lært? Jeg skal jo se et trullenummer, eller hvad? Jeg vil gerne have set nogle modudposer. Hvad? Ja. Meget. Og den skal skudt derovre. Den skal herop, jo. Du har den lige fået? Ja, men jeg gav den nede til ham. Jeg skulle lade to. Tak. Den kan du ikke snige dig uden om, Jørgen. Jeg laver bare dæk, det der. Lige nu at styre på det. Lige få lagt vores jakker væk her. Er det stjernekigger, vi laver det til? Ja.
kan gå ind der. Åh, oh, for helvede. Hvad helvede laver du? Ja. Tak skal du have. Det er jo ligesom Titanic, det her, Jørgen, jo. Arh, det håber jeg ikke, det bliver. Jeg tror ikke, jeg redder dig i hvert fald. Det ligner jo Titanic, det her. Ja, men du, jeg redder dig ikke. Jeg er ikke. Nå, skal du bare ligge dernede i nøgen, og så tvangler jeg et billede af dig? Jeg er ikke din Jack. Du, det er min Jack. Ej. Jack! Jack! Jeg tager en sprætte. En sprite. Og den her er der sushi og spicy thai. Jamen, det lyder egentlig rigtig meget. Og perlebyg. Du må så ikke spise burger. Du må ikke spise burger. Burger må du ikke. Perfekt. Ja, bare lad os give den til... Ja, jeg tager den. Ja. Jeg er så inde her med skive over hele bag færgen. Det går ikke. De lavede jo på en generalprøve i Norge i går, og der havde de brugt det. Nu har man sådan rigtig mænglet og rigtig farlig film, og nu skal vi så vi er nede for at se, hvor fanden vi skal hen her. Det er fandme svært at få bundet på det her, mand. Kan jeg få en gin og tonic? Velkommen til Suno Awards Cruise 2017. Åh, jeg tror, Rasmus er vendt. Nej, det er vist ikke det. Nå, det er årets tv-vært. Ja, det er ikke det. Det er overhovedet ikke det endnu. Vi venter på, at Rasmus skal vinde. Overrækket prisen til årets bedste. Fundet. For Candice, mand. Rasmus Brohave. Velkommen til The Unicorn Show! Og vinderen er... Det var jydedreng Martin! Mange tak! Rasmus, han vandt ikke, så nu går jeg bare for at drikke mig stiv i stedet for. Jeg blev lige spurgt af en eller anden random, om jeg ikke vidste, hvor man kan købe noget coke. Det gør jeg sgu ikke. Så nu går jeg op og drikker mig stiv, mere end jeg allerede er. Nu er showet færdig. Jeg skal tisse. Jeg har den ene med en stor båd, man lige har været på. Jeg har sygt stiv nipples lige nu, det er rockholdt, mand. Det tog kun en halv år for sin jakke. Nu skal vi fandme vire. Så hopper vi lige med en taxa. Det er snigeren. Ja, men vi, det er en anden båd, vi tager. Så kommer man hurtigere frem i stedet for både. Oh, tabte du op? Det var ikke at tage, eller var det bare tæppe? Jeg tabte kraftedeme. Så slap dig over af. Kort. Er det sådan noget pip noget? Nej. Så fik man, eller så bestalte man lige selv for, hold kæft hvor jeg er fuld, mand. Jeg har alle mine ting op ved Rasmus, og til sidst fik jeg logget mit kort ud af Rasmus ved at love ham, at jeg lagde det i reservationen, så han selv kunne komme ind på sit hotel. Det er meget forståeligt. Men jeg tænkte mig at lave snigeren og bare lægge mig til at sove i hans seng. Så når han kommer hjem, så smutter han mod Odense. Hvad kæft, hvor er jeg træt, mand. Lad os lige komme op og se, om alle tingene er der. Problemet er bare, at jeg er ikke helt sikker på, at det er det rigtige værelse, jeg kan huske, de havde. For der står ikke nogen på det her. Please, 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 please. Yes. Så. Jeg slutter vloggen her for i dag. Jeg er godt fuld, og klokken den er 2. Jeg ved ikke, om det er 2:05. Jeg ved ikke, når Rasmus og dem kommer hjem. Men jeg ligger mig i deres seng. Men det var en god aften. Og jeg vil lige hurtigt sige... Rasmus han vandt ikke Solo Awards. Det er noget ligegyldigt pis. Som jeg sagde før, så vil ikke man til at sove nu. Og når de kommer, så må jeg... Nej! Stanley, sidder du?